Jeg har erhvervet mig sådan en jukebox ting her. Så hvis nu jeg trykker på den her, så skal I bare se. Så sker der garanteret noget. Haha. Ikke sandt? Det er jo det loven, den skulle gøre. Så snart jeg flytter mine fingre, så går det jo nu. Blop. Vi kan lige prøve at sætte den her et eller andet lige. Ich sehe dich vor mir, du bist wunderschön. Og hvis nu jeg slipper den her, så går lortet ud. Ja, godt så. Det var fandme heldigt. For de her, eller den her, så sætter vi nogle magnetisch. Så giver vi den her noget hot snot. Giver vi den sådan et generøst. Uden det falder ud over. Det falder ud over. Oh shit. Og så lukker vi den her. Og så ser vi. Om. Indtil den siger klik. Det har den gjort. Kunne jeg så høre. Men det kunne I nok ikke høre over mit snak. Og. Det virkede. Overhovedet ikke. What the fuck? Så. Så trykker vi play. Nu holder jeg den. What the fuck? Hvor er min hammer?